brugsvejledningen på en 12 meter bumlift. Man starter med at åbne lemmen her, der sidder nødstop. Så drejer man lige en gang. Går man op i kurven. Så ser det sådan her ud. Så drejer man også det her nødstop ud. Så skal man vælge, om man vil køre på el eller på diesel. Nu starter vi lige med at køre på el. Så drejer vi den over på el. Hver gang man skal gøre noget, så skal man trykke på fodpedalen. Nu kan I høre, nu sker der noget her. Jeg holder bare fodpedalen nede hele tiden. Så er der de her håndtag. Og der er en tegning hernede. Hvad der gør hvad. Og nu prøver vi lige at køre, så gør vi sådan her. Vi går frem og tilbage. Og når vi drejer håndtaget til højre og venstre, så drejer hjulet også højre og venstre. Liften, det er så de her 4, og det er bare ganske almindeligt op og ned. Så sker der noget. Så. Hvis det er, at du vil køre på diesel, det kan man altid gøre, så drejer man den over på diesel. Så skal man lige forvarme en gang, og især om morgenen, så den lige får varmet op. Og så drejer du bare modsat. Så starter den. Man kan slukke det igen. Og når man er færdig med at stille den, så trykker man nødstop. Sammen. Gør man hernede. Sådan. På den røde knap der, ikke? Lukker igen. For at lade op, kan man proppe den i stikkontakten her i løbet af natten. Så er den fuldt ladet op på batterierne. Den kan ikke lade imens man kører. Derudover kan man også hælde noget diesel på, hvis man vil det. Og den sidder her med påfyldning af diesel. I skal ikke røre ved sådan set ved andet end det. Så vil det køre. Der er også bælter til når du skal være i kurven, som du skal befæste i dig der eller her. Så rundt om ledet.